I denne video snyder jeg altså en Minecraft-byggekonkurrence ved at få hjælp af professionelle byggere, a.k.a. Manse og Vitexes. Se med til slut for at få hans reaktion. Vi starter sådan en timer om 3, 2, 1, begynd. Okay, der er også starten en halv time nu. Jeg skal bygge et fængsel. Okay, muter vi bare herinde, eller? Okay, vi skal i gang med at bygge et fængsel nu. Og det T-Potion jo, som sagt, ikke ved, det er, at I skal hjælpe mig. Jeg tænker, vi bygger ud af det der, hvad hedder det, stone brick. Og jeg tænker, vi starter ligesom, det fængsel skal have en hovedindgang. Så her bygger vi indgangen. Og fordelen ved at være flere, det er, at nogen kan bygge en ting, og andre kan bygge en anden ting. Er der nogen, der bare kan bygge kun ydervæggene? Det gør jeg. Ja, det er det hovedindgangen til fængslet. Så herinde kommer der til at være sådan en lille reception. Jeg er virkelig spændt på, at komme til at afsløre et andet på et tidspunkt. Manse, bygger du kun ydervæggene? Ja. Kan du bygge en parkeringsplads? Ja, sure. Så begynder jeg at bygge sådan ind i selve fængslet. Vitexes bygger en parkeringsplads. Manse bygger selve fængslet, og jeg bygger ind i fængslet. Jeg er ret spændt på, hvordan det her med her, vi bygger imod, kommer til at tænke om, at vi ligesom... At vi kommer til at nå at bygge nok lidt mere end ham. Hvilket gulv skal vi bruge? Vi skal nok ikke bruge det pæneste gulv. Det har man nok ikke ind i fængslet. Åh, det her gulv. Det er faktisk det gulv, jeg altid plejede at bruge. Der er nogle pigge heroppe i toppen, så man ikke kan komme over murene. Åh, god idé. Når du har bygget en mur. Okay, jamen så er faktisk alt det, jeg lige bygget, det var til ingen verdens nytte. Men ved I hvad? Det går nok. Og så skal vi altså lige have bygget sådan selve fængselsbygningen. Jeg tænker, at den må gerne have sådan lidt moderne fængselsdesign. Det tænker jeg altså gerne, den må jeg. Okay, så der. Nu bygger vi altså en lidt moderne fængsel, og det må gerne lige være symmetrisk. Lige begge sider. Og hvis det ikke bliver det, så er det lidt træls. Men ved I hvad? Det går nok ligegyldigt hvad. Og vi skal også lige have sådan en gårdsplads, skal vi tænke på. Det er jo et helt fængsel, vi bygger, så der skal også være gårdsplads. Og så er du ting. Nu er jeg så lige lidt forvirret. Det var her. Jeg føler, jeg har et godt overblik over, hvordan fængslet skal se ud. Jeg er bare lidt spændt på, om jeg når sådan at bygge det hele. Altså, i mit fængsel, ikke også? Der skal der både være en kantine. Ja, sådan har jeg det jo det også lidt. Der kommer til at være et sted til selvfølgelig en politimand. Så sådan kommer mit til fængsel faktisk til at være. Ja. At der kommer til at være et sted til en politimand. Skal han kunne? Ja, han skal så kunne fange, så det bliver svært at slippe ud af mit fængsel. For jo, en ting, man kunne sætte en masse vest, stod der bare sådan, nu kan man ikke slippe ud af mit fængsel. Men det allerbedste vil være, at man slet ikke kunne komme ind i fængslet. Eller at man blev fanget, inden man slap ud. Så kan det godt være, at man kan sætte alt muligt redstone og sige, man skal bruge alle mulige nøgler og sådan noget. Men ved du hvad, hvis der er bare en mand, der kan løbe efter en med et diamantsfærd, så bliver man bare ikke fanget. Det kan jeg lige så godt sige nu. Ja. Så det var måske lidt dumt, jeg egentlig sagde det. Det var faktisk lidt dumt, jeg sagde det til dig. Ja, det var det nok, hvis du skulle vinde. Ja, så eller selvfølgelig vinder jeg stadigvæk, for jeg er bare meget hurtigere og meget god til at bygge. Nu skal lige, at... Jamen, jeg er faktisk meget god til at bygge og meget hurtig til at bygge, så jeg når faktisk at bygge ret meget. Men altså, det er jo ikke... Jeg ved jo ikke. Jeg har jo allerede lavet to celler. Har du allerede lavet to celler? Ja. Yeah. Okay, jeg vidste ikke, det var en probygger, jeg hyrede til det her. Nej, jeg regner det med, at jeg får en præmie. Du får totalt meget præmie, hvis du vinder. Hvilket du ikke gør. Nå, jeg bliver nødt til at smutte igen. Jeg skal bygge... Jeg skal faktisk til at bygge min 10. celle. Nå, ja, ja. Guys, tror jeg, det er problematisk. Han har allerede bygget to celler. Jeg tror, vi har bygget noget større end ham, så... Ja, okay. Og vi skal også have bygget en bagvæg her, måske. Ja, det skal jeg nok gøre. Så arbejder du videre på cellerne. Ja, Vitexes, hvor langt er du? Du er faktisk ret langt. Jeg kan man lave biler. Jeg tror, at vi er så overrasket over, hvor meget vi når. Der er altså allerede gået 8 minutter. Guys, tror jeg overhovedet, vi kan nå det? Jeg tror godt, vi kan nå det. Jeg tænker, taget på den her bygning skal måske ikke være det mest komplicerede. Det tror jeg godt, vi kan spare meget tid ved at bygge et fladt tag eller sådan et eller andet. Eller i hvert fald sådan et med et lidt simpelt tag. Men ved du hvad, vi kunne også bare... Altså, man kan bygge forskellige fængsler, ikke også? Man kan bygge et fængsel, hvor der er plads til helt vildt mange fanger, og hvor sikkerheden ikke er særlig top, men vi kunne bare bygge sådan top security fængsel. Sådan et, hvor det kun er de farligste af de farligste, der kunne sidde. Det lyder som en god idé. Ja, ikke også? Så behøves vi ikke at bygge så mange pladser. Jeg har måske brug for lidt hjælp herinde for til celler og sådan noget. Ja. Hvad skal du hjælpe til? Kan du bygge sådan en del celler herover, måske, Manse? De behøves ikke være særlig store. Det er jo trods alt celler. Hvad er der hernede for enden? Nå, på den måde, så bygger vi celler her. Jeg tænker lige herinde, ikke også? Her kan man tale sådan... I ved godt, ind i fængsler og sådan noget. Der er der sådan et sted, hvor man ligesom kan tale med dem, man kender. Altså sådan udefra. Ja, det lyder som en god idé. Så laver jeg videre på den her celle her. Og jeg har en idé til, at man ikke kan komme ud af fængslet, ikke også? Vi sætter bare ingen handles på dørene. Vi kan jo godt putte handles på udefra. Ja. Okay, her kommer der lige to indgange ind til selve fængslet. Og så herinde skal vi have et kafeterie. Når der er en af der har tid, ikke også? Så byg lige kafeteriet her. Her kan man få øl og sådan noget. Det er faktisk vores fængsel, så virkelig godt ud indtil videre.
noget. Ja, ikke også? Vildt kønnet. Åh, oh, Elias stjønner. Har du hørt ved spioner siden, at der kommer flere folk ind nu? Nå, nej, nej, og jeg har, hvad hedder det, skrevet til ham, at jeg skulle lige. Jeg tror også, at han ikke lige ved igen. Fåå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  Guys, ved I, hvad han spurgte mig efter? Hvad spurgte han? Han sagde, jeg troede lige, du havde hyret spioner eller sådan et eller andet. Han sagde legit... Så tæt på. Det var alt for tæt på. Det var så tæt på. Heldigvis opdagede han ingenting. Jeg fik forklaret, at det var en eller anden, der skulle ind og spille på noget YouTube-værk. Jeg tænker også, vi skal have skilte, så man kan finde rundt ind i vores kæmpe fængsel. Jeg er ikke om at lave taget. Nej. Gå det. Herinde, det er ligesom, inden man kommer ind i fængslet, så skal der lige være sådan en sluse, tænker jeg. Okay, kan vi ikke lige få et maleri? Painting. Ah, det var flot. Nu er der altså cirka gået halvdelen af tiden, hvilket lige giver mening, at jeg opdaterer dig omkring det, fordi at du kan ligesom se det selv. Det er ret nyt i min byggekonkurrence. Jamen, jeg bliver også ret stresset lige nu, faktisk. Du tror ikke, du når det, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke helt. Jeg er lidt bange for, om jeg ikke når det. Selvfølgelig når jeg det. Altså, jeg når det også 100%, fordi at... jeg når det selvfølgelig. Jeg tror bare ikke, du når det, det med det. Nå, jeg skal da nok nå det. Slet ikke, fordi jeg er stresset eller noget. Godt nok. Jamen, jeg er faktisk heller ikke stresset, fordi jeg er rigtig... Jeg skal nok nå det. Ja, yeah, ja. Yeah. Jamen, så er vi enige om det. Ja. Yeah. Mm-hmm. Men ikke fordi jeg er stresset, men fordi jeg ikke gider tale med dig mere lige nu. Så går jeg, ikke fordi jeg er stresset. Okay, ja, yeah, okay. Ej, okay, han lyder altså ret stresset. Ja. Det er godt. Men det er altså ret godt. Jeg har bygget trampoliner udenfor. Jeg tænker også lige, at det skal jo ikke kun være træls at være i fængslet, skal man sige. Ja, der kan man lave sådan, så man kan arbejde. Arbejde? For at blive stærkere. Nå, du er ved at lave det herover, men jeg er i gang med at lave sådan en lille baggård, man kan gå ud i. Okay. Tiden går hurtigt. Der er blevet kvarter til. Og nu farven på tiden er så også skiftet, og det er også det skal Vitexes også lige have sådan en cadeau for. Fordi at det er ham, der programmerede det. Føler faktisk, jeg har ret god tid, men det har jeg bare på ingen måde. Og taget skal virkelig snart bygges færdigt. Er der nogen af jer, der arbejder på det? Det gør jeg. Okay, så lige nu har vi altså nogle forskellige opgaver. Der er nogen, der gør det flot sådan indenfor. Nogen gør det flot udenfor. Og jeg render rundt og beder folk om at lave ting. Og bare fordi man er inde i fængsel, så behøves man ikke at have det helt vildt grimt og sådan noget. Så jeg tænker altså også lige, at vi skal have noget beplantning herude. Altså ikke inde i fængslet selvfølgelig, men sådan lige her i midten. Ja, sådan der. Jeg planter også lige nogle træer faktisk. Tror jeg, han bliver overrasket over, hvor meget vi har nået. Ja, men jeg tror ikke, han bliver lige så overrasket, hvis han vidste, at vi var tre personer mod en. Ej, kun lidt, fordi vi er rigtig gode. Skal jeg udvide parkeringspladsen, Mund? Kan du godt. Er taget færdigt? Nej, ikke. Kan vi ikke lige fokusere på at lave taget færdigt? Jo, jeg har kun 11 minutter tilbage. Bye, Texas. Ja. Kan du ikke begynde at lave skilte og sådan noget indenfor eventuelt? Jo, det gør jeg allerede. Okay, det er bare fordi, jeg tror lidt, vi har brug for skilte indenfor, så folk kan finde rundt. Fordi vi har lavet sådan et stort fængsel. Og jeg er faktisk ret stolt over, hvor meget vi egentlig har nået indtil videre. Altså, jeg burde jo næsten bruge det her i en video, altså, hvor jeg er i fængsel. Altså, det er jo sådan sindssygt flot. Et topklasse view. Ikke også? Men altså, I er jo så også professionelle byggere. Ja. Hvad er det for en kæmpe træ, der står her? Hvad? Det er dig, der har plantet det. Nå ja, det er fordi, jeg er god til at plante træer. Træer starter, vi planter bliver gode. Og det vil være meget nemmere at udvælge det. Kun 10 minutter tilbage. Hvordan har du det med det? Jeg er faktisk virkelig stresset lige nu. Jeg er færdig, starter vi. Jeg tror ikke, jeg når det. Tror du ikke, du når at blive færdig? Eller, jeg mener, jo, selvfølgelig. Ja, altså, det er også sådan lidt, jeg har det. Altså, jeg har, jeg når 100% at blive færdig. Altså, jeg har haft tid til at bygge. Sådan et sted, hvor man kan... Jeg har bygget et fitnesscenter. Hvad? Jamen, det har jeg selvfølgelig også. Jeg har bygget tre. Har du bygget tre fitnesscenter? Okay, jamen nej, altså, jeg har også bygget en legeplads. Jeg har faktisk bygget trampoliner. Jeg troede da ikke, det var en børnehave, vi lavede. Jo, altså, det er jo fordi, at fangerne skal også have det sjovt. Jeg har også bygget en basketbane, faktisk. Og et hundehus. Du har bare kløet på, eller hvad? Ja, og jeg har også bygget et hundehus. Eller, altså, når du ser det, så kommer jeg altså, det kan godt være, at jeg ikke har bygget et hundehus lige nu, ikke også? Men altså, det kan godt være, at det ikke er bygget helt færdigt, mit hundehus. Men altså, hundene skal jo også i fængsel, kan man sige. Altså, mit fængsel er meget moderne fængsel. Så derfor kan hunden også komme i fængsel, fordi at hunden er begyndt at blive klogere. Fordi at kunstig intelligens og sådan noget AI, det har du hørt om, ikke også? Nej, ja, så hunden er faktisk begyndt at blive så kloge, at de også godt kan komme i fængsel. Ja. Ja, og derfor har jeg faktisk også bygget et hundefængsel. Men jeg har haft rigeligt med tid, kan jeg da mærke. Ja, det vil jeg faktisk bare lige sige. Men så vil jeg faktisk også bare lige sige, at jeg overhovedet ikke har travlt, men jeg faktisk lige skal smutte nu. Eller mute nu. Ja, selvfølgelig. Guys, vi skal bygge et hundehus. Okay, har du lovet ham, at du vil bygge et hundehus? Ja, jeg har mega meget lovet ham, at jeg vil bygge et hundehus. Og ved I hvad, guys, jeg har ikke rigtig tid til at bygge et hundehus. Så ved I hvad, jeg får min pro-bygger til at bygge et hundehus. Det skal jeg nok begynde på. Tak, og så skal jeg lige hurtigt have gjort det pænt. Altså, ved I hvad, guys, det bedste trick til sådan nogle byggekonkurrencer, ikke også? Hvis I
ikke kan gøre ting pæne, så bare brug det her bone meal, eller plant træer, eller et eller andet. Fordi træer, det kan altså bare gøre, det kan bare gøre en stor forskel. Og de tager næsten ingen tid at bygge, og det er, altså, det er næsten ligesom, at man havde sådan en knap, der bare hed byg automatisk. Er det rigtigt? Jo. Det var mega, mega nice. 7 minutter? Okay. Så bygger jeg også lige en tunnel, så det ligner, at man kan køre ud og ind af byen. Eller ud og ind af fængslet. Ud og ind af fængslet. Altså, han tror jo bare, at jeg er sindssygt god. Jeg er ret spændt på at høre hans reaktion. Både på, når vi afslører det, men også inden vi afslører det. Ja. Det er altså ret spændt på. Okay. Guys, hvad tror I, han siger? Jeg tror, han siger, at du smider. Tror I, han regner ud, at jeg er snydt på en eller anden måde? Eller tror I bare, han tror, jeg er god? Jeg tror, at han er det snyder. Tror du? Ja, det er det virkelig så obvious? Ja. Jeg kunne virkelig godt bruge noget World Edit lige nu. Det må jeg bare ikke. Og guys, hvis I ikke ved, hvad World Edit er. Hvis I tænker, jeg spiller kun iPad. Nej, Minecraft på iPad. Så vil jeg bare lige sige, det har jeg også gjort i mange år. Men hvis I ikke ved, hvad World Edit er, så er det sådan et noget, man kan gøre på Minecraft på computer. Så man kan for eksempel kopiere ting. Man kan bare markere et område, og så bygger den i det område. Autobyg, egentlig. Er det ikke den bedste måde at forklare det? Jo. Okay, jeg bygger lige sådan nogle her i vejen. Og måske skal vi lige have et navneskilt på fængslet, sådan uden på fængslet. Ja. Bygger du politibil nu også? Ja, det okay, vi har, vi slapper jo af lige nu. Er der nogen, der har bygget et hundehus? Nej. Okay, så den her. Jeg skal bare lige kopiere den egentlig. Altså ikke sådan direkte kopiere den, men kopiere den. Og jeg er så ret stresset. Jeg begynder at være stresset. Jeg er sådan hele tiden lidt været lidt, okay, nu tager jeg det lidt med ro, sådan nogle ting. Men nu er jeg altså begyndt at blive så lidt halvstresset, faktisk. Er I også det, eller har I det også bare helt roligt? Jeg er helt rolig. Okay. Jeg er på, vi kommer til at vinde. Okay, nu er den altså skiftet til rød op i toppen. Det vil altså sige, at vi kun har 5 minutter tilbage. Tror I, vi stresser til det sidste? Det kommer an på, hvad han forventer, vi bygger, og hvad du forventer, vi bygger. Jeg forventer, vi har høj kvalitet på vores byg. Ja, det forventer jeg faktisk også. Vent, har vi rent faktisk bygget et hundehus? Ja. Okay, fedt. Okay, fordi jeg har bygget så meget, ikke også? Så skal jeg lige se, hvad jeg har bygget. Okay, man kan komme ind i fængslet her. Indgang. Okay, der lukker jeg mig. Vi har fire minutter. Hvad står der her? Fange mistænkt at have sluppet ud. Hvad er det her? Hvad er Texas? Det er sådan en slags skærm, hvor der står sådan ting. Kan vi få noget lys herinde, inden jeg går bare lige rundt og tjekker på mangler? Og derinde, det er ikke en celle. Og hvad er det så? Det er kafeterie. Ups. Jeg satte lige en hel masse til at lave mad herinde. Jeg har en perfekt arbejder til at lave mad. Nu kan jeg ikke bare løbe. Det lyder ikke, han vil lave mad. Jeg har en idé. Det lyder ikke, han vil lave mad for os, Manse. Jeg beklager altså. Han ændrer sin mening nu. Kom der, han har ændret sin mening. Du binder ham ikke til en stolpe, vel? Hva? Du binder ham ikke til nogen stolpe, vel? Nej, jeg har bare givet ham en rigtig job. Nu sælger han, suppe. Og køb noget suppe fra ham, Stakke. Hvad? Køb noget suppe fra ham, så bliver han rigtig glad. Okay, har vi bygget det, vi skal nu? Man kan komme igennem. Der er celler. Indgang udenfor, det må man gerne lige. Man kan godt komme ud herude. Er det her det, vi har bygget, tænker vi? Ja. Ja, det tror jeg. Så har vi endda et helt halvanden minut til at bare lægge tilbage og vente på ham. Vi skal bygge noget mere, tænker jeg. Hvad er det her? Det er hundefængsel. Er der et eller andet, vi kan bygge? Måske er taget lidt kedeligt, men jeg ved ikke lige, hvad vi kan nå at bygge. Jeg prøver at bygge en eller anden statue ovenpå. Jeg bygger sådan et eller andet ikon ovenpå. Og jeg bygger lige noget herude. Jeg kigger lige. Er der et eller andet sjovt? En klokke til, når man skal ind og sådan noget. Vi sætter lige en klokke. Der plejer også at være en kirke i et fængsel. Gør der ikke? Hvor sætter vi kirken? Og så er der også lige en minikirke her. Her er der også en minikirke. Her kan man stå og tale og prædike. Her midt i, det er også en halv kirke, det her. Vi har 10 sekunder. Okay. 3, 2, 1. Ej! Er du klar? Det vil jeg mene. Okay, nu skal du kigge helt ned i jorden. Vi starter med at se dit. Gør vi det? Ja. Jeg kigger ned i jorden og kommer over til dig. Okay, jeg sørger dig. Du siger bare, når jeg må kigge op. Ja, du skal sådan bagud. Nu skal du lige stå stille, eller skal du ikke komme ind. Det er top sikkert, jo. Kig ned i jorden, og så gå lidt mere til venstre. Ja, stop. Og så gå baglæns. Ja, og så baglæns. Skal du se det først, eller... Ja, jeg skal se det jo. Okay, ja, det er fint her. Okay, der er en væg og sådan noget. Er det meningen, man ikke kan komme ind i fængslet, eller? Okay, så I har også sådan gitter, der ruller for? Ja. Det vil jeg mene er ret sikkert. Okay, jeg prøver at gå ind. Og vi har vagter og det hele. Okay. Og nu kan man ikke bare komme ud igen, eller hvad? Nej. Okay. Der skal man bruge en topsikker nøgle. Nå, jeg kommer overhovedet ikke lige til at smadre døren. Sådan. Ja, okay. Så herinde. Ja.
Der har vi kafeterie. Kafeterie, mhm. Mhm, med sådan nogle kæmpe store køleskab og grill og... Ja. Ja, ja. Kæmpe håndvask og det hele. Mhm. Så har vi et langt bord, fordi vi går rigtig meget op i fællesskabet mellem folkene. Ja, det ligner, at de fængsel kan have ret mange fanger. Ja, så... Ja. Cellegang. Der er faktisk to celler, fordi at der bor i 15 mennesker i hver celle. Ah, okay. Ja. Så de bliver presset til udmattelse, og hvorfor er den... Nå, vores dekoratør, han har ikke indrettet det, eller han har ikke indrettet en af cellerne. Ja, og så skal vi se den her celle. Åh, jeg gemte knapperne. Det er faktisk ret smart. Så herinde, der har vi vores vagtstue. Ja. Hvor man så går ned i kafeteriet og henter noget mad, og så kan man sætte sig her og spise det og drikke sin sodavand eller noget. Men er det for vagterne, eller er det for fangerne? Det er for vagterne. Okay, interessant. Var det dit fængsel? Ja, eller nej, så har vi også udenfor her. Nå, hvor er dit hundehus? Har du engang bygget et hundehus? Nej. Ah. Så herovre, der har vi, så man kan løfte vægte. Ja. Box, du ved. Og så herovre, der har vi, så man kan løbe. I stedet for bare at løbe frem og tilbage der, så kan man løbe her. Nå, okay. Ja, okay. Jeg går lige over på mit plot, og så TP'er der bare. Ja, okay. Jeg kigger ned i jorden. Jamen, du, ja. Yeah. Sådan der. Er du klar til at se vores mit fængsel? Ja. Kig op. Hvad? Også kig rundt om, vi har lavet, jeg har lavet tunneller og sådan noget også. Ja. Ikke kig bag den. Ja. Må jeg spørge om noget? Se fængsel. Spørgsmål efter rundvisning. Så kommer man ind her. Er de her biler ikke lidt brede i forhold til... Jo. Så herinde har vi vores hundefængsel, fordi hundene, som jeg sagde over radioen, hunde skal også have plads til fængsel og sådan noget. Nej. Okay, kom. Ja. Og så kommer vi ind i fængsel her. Man skal bruge det topsikre nøgle. Det er bare kun mig, der har nøglen. Du har den så også. Når man kommer ind, så er der lige et billede af, hvordan man kan ende, hvis man bliver her for livstid. Det tænker vi er rigtig godt at minde fangerne om. Yeah. Så er der sådan en slags nyhedsskærm. Det er bare lidt random placeret nyhedsskærm. Yeah. Og det er her, man så kan tale med sådan fangerne, hvis man har familie og sådan noget. Okay. Og så hvis man går herover, så skal man bruge topsikre nøgle for at komme herind. Ja, og det. Yeah. Og så herind, det er kun, hvis man har en topsikre nøgle, man kan komme derind. Den har jeg selvfølgelig, så ja, der kan man selvfølgelig godt komme ind, hvis man er sådan. Det er inde i kafeteriet, det er inde i vagtcentralen. Hvis man så går herud og har den topsikre nøgle, så herude har vi vores kafeterie. Så man sidder og spiser på gangen. Ja. Der er kun plads til... Jamen nej, det er fordi, vi går meget op i, at det er et fængsel, hvor fællesskabet er godt. Så vi har faktisk kun tre celler, fordi det er de mest farlige, der er herinde. Så kan de dræbe hinanden, og så kommer der en ny og sådan nogle ting. Det er de allermest farlige, vi har i vores fængsel. Der er tre celler, men fire spisepladser. Ja, det er fordi, at du kan se, vores kok, han er også med. Nå, han spiser også med. Ja. Og så har vi, i fleste fængsler er der også en kirke, så det har vi også sådan lige her i midten, så folk kan lære at blive bedre mennesker. Hvor bænkene? Jamen nej, man sidder og spiser, imens man er i en kirke. Ja. Det er ikke sådan, det fungerer, men... Jo. Og så herinde kan man komme ind og snakke med sin pårørende. Ja, og så skal vi lige udenfor kigge, for vi har jo selvfølgelig også alt muligt udenfor. Ja, ja. Herude er der en klokke, vi kan ringe med, når folk ligesom... Ja, den forsvandt. Ja. Yeah. Ja, vi har en klokke, vi kan ringe med, når ligesom fangerne skal spise og sådan nogle ting. Og så kan de hoppe på trampolin her, og de kan spille basket her mod hinanden, selvom de kun er tre inde i fængslet. Så yep, det tror jeg, at du må gerne lige flyve rundt og kigge egentlig. Men yep, det er mit fængsel, og så har vi også lige sådan et symbol. Det er fordi, at det er et meget kendt fængsel, et meget anerkendt fængsel, fordi at det er et forskningsfængsel faktisk. No. Ja, så derfor har det sådan et symbol. Det vandt det hos Oscar-priserne sidste år. Det vandt en Oscar for bedste forskningsfængsel i... Yeah. Så har vi selvfølgelig også lige nogle biler. Det er fangetransport. Det er EU i poli... Ja, det er... Ja, og så har vi en hurtig bil. Det er faktisk... En af fangerne er blevet taget for spirituskørsel, og det er hans bil. Så nu er det vores. Yeah. Ja. Det kan man jo. Men det er vores fængsel. Lad os lige op herover. Altså, nu synes jeg, det er meget naturvenligt og sådan noget. Ja, men det er måske ikke så sikkert. Jeg vil sige, du vinder på sikkerhed. Men ved hvad, det er faktisk ikke os, der skal beslutte, hvem der har vundet. Det er nemlig jer derude, så skriv ned i kommentarfeltet, hvem synes du, der har vundet. Jeg tænker, vi gør sådan noget. Jeg skriver to kommentarer, så kan I like. Den der får flest likes vinder. Men synes du ikke bare, det er et flot fængsel, jeg har bygget? Nej, jeg synes mit, det er meget bedre. Jeg har faktisk en lille afsløring. Nej. Fordi at jeg kom faktisk til at afsløre mig selv lidt under rundvisningen. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til, at jeg kom til at sige vi et par gange. Nej, det... Man ser Vitexes har hjulpet mig med at bygge det.
Frank! Hvad er det? Åh, vel. Okay, hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er smidt, det du har gang i. Ja, men altså, det var sådan lidt. Jeg tænkte, at jeg højst sandsynligt betalte. Jeg er faktisk ret overrasket over, hvor meget du fik bygget. Det, hvis jeg skal være helt ærlig, er jeg faktisk ret skuffet over, hvor lidt vi fik bygget, guys. Fordi vi kun var sådan... Ja, det blev jeg faktisk også. Vitexas, hvorfor er du til en T-hånd? Du skal ikke springe det i luften. Jeg er faktisk ret glad for det, så. Så, yep, jeg prankede altså en af mine gode venner med at bygge konkurrence i Minecraft. Yep, men tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Skriv, hvem jeg skal lave en byggekonkurrence imod næste gang nede i kommentarfeltet. Og om jeg må snyde eller ej, det er også lidt vigtigt. Jeg tænker faktisk, vi skulle snyde endnu en byggekonkurrence. Måske. Vi ses i hvert fald i næste video. Hej! Og så vil jeg bare lige slutte af ved at sige stort tillykke til dagens kommentar for at få det dagens ord i sidste video. Fandt du dagens ord i den her video, så kommenter det også lige ned i kommentarfeltet. Og ellers ses vi bare i næste video. Hej!